Velkommen indenfor, så er det blevet lørdag igen, og dermed tid til endnu en automobil nyheds -matine. Inden vi går i gang med nyhederne, og det er fede nyheder, vi har en afløser til Renault Kadjar, det vil sige en mellemstor Renault øh, SUV, der kommer, konkurrent til Qashqai, det bliver spændende. Så Kevin tilbage i Formel 1, Nananana. så gigantisk stor klasse, selvom den der Peugeot skulle have kørt i også så rimelig svedig ud. Så er der den nye i det bus, som vel er ugens helt store nyhed. Altså genfødslen af Folkevogns øh, klassiske minibus, nu som elbil. Så er der ny Mazda CX-60, som er den kraftigste produktionsbils Mazda nogensinde. Og så er der endnu mere nyt om den der sådan, nye Opel Manta, vi var omkring i sidste uge. Så masser af fede, fede, fede bilnyheder. Men inden vi dykker ned i dem, så husk lige på, du skal abonnere, fordi at vi har da et mål om at nå 30.000 inden sommer. Og, øh, og gerne før, abonnenter her på kanalen. Og husk at del de her lørdagsnyheder, hvis du har venner og bekendte i din omgangskreds, som egentlig er bilinteresserede, men ikke lige holder et magasin og forholder en avis, hvor der er bilnyheder, så er det her jo den fedeste måde lige at få 15 Tumors øh, direkte automobilnyt i øh, Krans intravenøst nærmest i videoformat. Så, øh, så kopier og send lige linket til dem, så de er også får glæde af Kørforrækørhjernes lørdags automobilnyhedsmatine. Så like, abonner, del og så til nyhederne. Vi starter hos Renault. Renault har haft den der mellemstore øh, hvad hedder det, SUV Kadjar på programmet i efterhånden ret mange år. Og der er ikke sket særlig meget med den, da den kom, var jeg... Hvad skal jeg sige, der var lidt undervældet over, hvad den egentlig kunne, og derfor er det bare blevet progressively worse. Det er ikke en bil, jeg nogensinde har haft den store fedus Det skal jeg være 100% ærlig. Og det skal jeg jo, det er formodentlig derfor, I ser kuffert handsker. Men nu Sker der ting af sager nede i Paris? Fordi Renault har også selv indset, at det der Kajar cirkus det var ikke det bedste i hele verden. Så de starter med lige at tage navnet og øh, klikker på det og fører det helt ned i hjørnen af skærmen. Dernede ved du, hvor skraldespanden er på Ikke? Væk med det, og så erstatter de den med en bil af stort set samme størrelse. vi ved godt, hvis den der Kajar havde været en succes, så havde den nye også været Men det havde den ikke. Den nye hedder Austral. Og det lyder som om, der er nogen, der skulle til at sige Australien, og så blev afbrudt midt i sætningen. Og det kan også godt være, at det er derfor, at den er kommet til at hedde det, at der er nogen, der sendte en e-mail, og så fik de ikke lige skrevet den færdig, fordi, at, hvad hedder det? Henri nede i regnskab, han havde, han havde rødvin på køl og en lille baguette med noget god ost, og så fik de sendt e-mailen uden at få skrevet navnet færdigt. Det er den ene mulighed. Den anden mulighed er, bare, at den skal hedde Australien. Og det betyder vist nok noget i retning af noget med den tydelige halvkugle. Hvorfor den skal hedde noget med det at gøre, det ved jeg ikke. Men hvis, hvis, man skulle finde, finde logik i nye bilnavne, øh, så ville man jo allerede have lyst til at skyde hovedet i sig selv, når man sad og med Toyotas nye BZ4X osv. osv. Men bilen, som bil betragtet, er ret interessant. For det første får den det samme designsprog som den nye elektriske Megane. Og det er ret fedt. Det er lidt mere buff, det er lidt mere maskulin, det er lidt mere bredskuldret, det er lidt mere... Det appellerer i hvert fald mere til sådan som mig. Jeg synes, den ser ret godt ud. I kan jo lige kommentere hernede, hvordan I synes, den ser ud. Men jeg synes egentlig, visuelt gør den det meget godt. Øh, men den, selvom den deler designsprog med den nye Megane, så har deler den ikke Megannens elektrificering på samme måde. For den kommer hverken som eludgave, og den kommer faktisk heller ikke umiddelbart i en plug in hybrid udgave. Og det kan undre lidt her i 2022, men jeg tror egentlig, at Renault tænker, at hvis du skal have en elbil, så kan du tage en Megane. Den her, den er til, til de gamle. De gamle kunder, som stadigvæk har et bilbehov, der gør, at, at de ikke helt kan få en ladestandard der, hvor de bor, eller, eller kører langt, og bla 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 Men, da den kommer med to forskellige motorer, den kommer med en 12 liters turbomotor, en 1,3-hjælps turbomotor, en 12 -turbo den er hukket op med en hybriddrivlinje. Fås enten med 130 hestekræfter i en midthybridgave eller en fuldhybridgave med 200 hestekræfter og den bør kunne køre to tredjedel af tiden på ren strøm. I byen. Du har ikke lavet den op, den har en 1,7 kWh batteri, så når du bremser, så samler den selv strøm op, og så skulle du ligesom i en Toyota Hybrid kunne køre et helt par kilometer på ren strøm, hvis den altså har fået samlet nok strøm op. Mere konventionel benzin, det er bare mildhybrid. 140 eller 160 heste, det er en 1,3 liters motor, som Renault Alliancen har udviklet i samarbejde med Mercedes. En anden ting, den deler med Megane, den nye Megan E-Tech, det er hele kabine layout design -delen, og så at infotainmentsystemet er Android Auto baseret. Det er klasse når bilproducenterne indser, at de ikke selv er 100 meter mestre i at lave fede infotainment-systemer, og bare for nogen, der rent faktisk er rigtig dygtige til det der med software til at gøre det. Den vil formodentlig også kunne fås med Apple CarPlay, så selvom du ikke har en Android-telefon, så kommer du til at leve noget så lykkeligt i selskab med de nye Renault Australien. Den kommer til efteråret, vi kender ikke priser endnu, men umiddelbart vurderet på billeder og så, så ser det ud som om den har en væsentlig større sandsynlighed for at sparke igennem med end, den tidligere Kajar. jo, så kommer den også til at fås med fuel som er sådan lidt funky ting, som Renault har lidt sat sig fast på, og det vil de gerne have, altså hvor Forhjulene drejer til den ene side, så drejer baghjulene sådan her. I bykørsel så drejer den endnu skarpere. På motorvejen, når forhjulene drejer til den ene side, så drejer baghjulene lidt samme retning, så får du noget mere højhastet stabilitet. Det er ret fedt. Og så kommer den også i en ny topudstyrsudgave, som hedder Alpine. Og Alpine er jo det her øh, superbil, skulle jeg til at sige. Sportsons mærke, som også er ejet af Renault-gruppen, og der har man tænkt at drysse lidt stjernestøv ned på de almindelige Renault-modeller ved at udgive dem i nogle alpine-editions. Det er noget med noget napa og noget med nogle sportsæder og noget. Jeg tror ikke, du kommer ikke til at få en udgave, som har mere end de 200 hestekræfter, som hybriden har, men, øh, men den får lige noget alpine stjernestøv, som man også lige får benyttet sig af, af det faktum, at alpine har et formeligt hold, og, øh, og det navn, det kan man lige så godt malke så meget som overhovedet muligt ud af. Og apropos Formel 1, Kevin Magnussen er tilbage i Formel 1. Det er altså vanvittig klasse move af knægten fra Roskilde, fordi han var jo ude, han stoppede, fordi at øh, Haas havde brug for, lad os bare være de brug for nogle penge. Øh, så de, øh, de hyrede Nikita Mazepin fra Rusland i stedet for, øh, mest en del fordi hans far havde røven fuld af rubler, og dermed kunne betale en masse udviklingsting øh, på, øh, på den nye haras-racer, som, som Magnussen og hans sponsorer ikke kunne alligevel. Og Magnussen kunne også godt se, at han skulle bare ligge og rundt i sæsonen 21, i, som, som Rosin i pølseenden, som egentlig havde gjort sæsonen før i den der udulige haras Smart move af, af Magnussen. Han var over at køre noget, noget race i USA, oplevede at komme til at stå på podiet igen, og signede faktisk med Peugeot og skulle have kørt på fuldstændig altså absurd fede mange racer i 24 timers løbet i Frankrig. men flere omstændigheder gjorde, at han fik muligheden for at lidt igen. den primære var, at Putin besluttede sig for at angribe Rusland eller Ukraine, og det betød, at Haas egentlig ikke syntes, at de havde så meget brug for Nikita Mazepin og hans russiske rubler længere. Så han røg ud på røv og albuer, og så var der pludselig et sæde ledigt hos Haas ved siden af Mick Schumacher, sønnen. Og de skulle bruge en fører, og de var ret hurtigt at sige, at vi skal have en, der har Formel 1-erfaring. Så var feltet ret snævret ind, og man tænkte egentlig, at Antonio Giovinazzi eller Nico Hulkenberg, de var in the running, for de havde ikke på samme måde som, som hvad hedder han, Magnussen styr på fremtiden. Men uh, Has og Magnussen har en stærk historie, og Günther Steiner, han ringede simpelthen bare til, til Kevin og sagde, Kevin, kan du, kan du det ud den der Chip og den på showkontrakt? Og det kunne åbenbart, fordi tre dage senere, så var han i Bahrain klar til at teste den nye VF22 Haas racer. Og jeg håber så meget, at den bil er konkurrencedygtig, så vi rent faktisk kan se, hvor dygtig en racer kører, at Kevin Magnussen er. Men det vigtigste er, at han klasker Mick Schumacher. Det er den klassiske Formel 1-ting. Du skal kunne slå en holdkammerat, hvis du skal slå en holdkammerat, så er du bare ikke særlig god. Han er helt sikkert handicappet af, at han ikke har kørt den nye racer overhovedet, og slet ikke været ind over udviklingen af den, man kender ham ret. Så skal han nok få møffet sig ind, og hans no bullshit kørestil savnede jeg en lille bit smule i den seneste Formel 1-sæson, så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se Kevin tilbage i Formel 1 Så velkommen tilbage, Kevin. Og så til den her uges vel nok største automobilnyhed, det er ID Buzz, som er Folkevogns elektriske genfortolkning af den klassiske Folkeovns bus. Det er jo, hvad id navn afslører, at det er jo elbilstationen. Det er en bil, vi har set billeder af i overvis i forskellige forklædninger osv. Men nu er den her. Det her, det er rent faktisk produktionsmodellen, I kigger på. Og den ser bare fed Den første udgave, der kommer, den kommer til at have en 204-hestes elmotor på bagakslen, et batteri på 82 kWh brutto og 77 kWh netto. Den kommer til at kunne lade med 11 kW hjemme og op til 170 kW ude lynladning. Det vil sige, det bliver indtil videre Folkevognsgruppen, øh, i hvert fald af dem, der er bygget på MEB-platformen, altså øh, Audi Q4, øh, i ID3, ID4 og Skoda Enyaq, som alle sammen lader på under 150 kW. Det bliver den hurtigste af alle dem indtil videre. Det er mega cool. Og det der med, motoren ligger ude ved bagakslen over baghjulene, det er ligesom i den klassiske oprindelige hvad hedder det, T1 Transporter bus. Så der er så meget fedt ved den, og designet har også nogle klare hint til den gang. Hvis du ser på kabinen her, så kan man godt genkende ID-interiøret med den der lille cockpit bag rattet. Det ser alt sammen rimelig tjekket ud. Og øh, der ser som der er suveræn god plads bag i bilen også. Så øh, den kommer til efteråret. Jeg glæder mig helt vildt til at få lov til at prøve den. Det var egentlig meningen, at jeg skulle have prøvekørt den, men der var jeg jo på mit vanlife projekt ting. Og det var meningen, at jeg skulle være til premieren i Hamburg også, men den dag kom bare ikke til at passe for mig alligevel. Så jeg har faktisk ikke set den rigtigt nu, men vurderet ud fra billederne her, så ser den tæske fed ud. Den kommer selvfølgelig også i en varevognsudgave, hvor der, hvor der på billederne her, ses som der, der kan være to europaller bag i, og så er vi rimelig godt kørende. Folkevognen har desværre ikke meldt noget om priser nu, og de har desværre ikke meldt noget ud om rækkevidde endnu. Jeg forventer, jeg tænker, at de lidt går og venter på en WLTP endelig test. Men altså, det er det store batteri, og de folkevognsmodeller i en ID4, som har det batteri, kører over 400 km på en opladning, så må det ikke også, at vi kan forvente, at ID Buzz kører over meter på Særligt fordi den må have de seneste af de seneste optimeringseffektivitetsopdateringer i hele drivlinjesystemet. Så fingers crossed. Men det er fedt, at Folkevognen også har den første. Og det bliver sådan en rigtig folkefødder. Nej, du kan også få en Mercedes V-klasse, en EQV i elbilen, men det er i den grad en forbrændingsmotorbil, som har fået en elektrisk drivlinje og den imponerer altså ikke på rækkeviddefronten, og heller ikke lavet teknologisk. Så den her bil kunne godt gå hen og blive den første sådan fuld fede familieflytter, hvor der rent faktisk kan sidde mange mennesker i over længere afstand, uden de sidder krøllet sammen. For jeg har lige testet Mercedes EQB. Den test kommer på YouTube-kanalen en af de nærmeste dag. Og den er også personers, men det er jo sådan en, hvor det er jo en SUV, hvor de bærer sig sidder. Der skal man sidde i stillingen sammenkrøllet hund hele vejen, før at man ligesom kan være derom. Det er kun til børn. Den her ser ud som om, du får en reel minibus, hvor der kan sidde syv voksne i. Mega, mega fedt folkevogn, og jeg glæder mig bare til at få lov til at prøve at køre dyret, som formodentlig senere kommer nogle udgaver med mindre batteri og færre hestekræfter også. Men altså introversionen, 204 hestekræfter, ned på baghjulene, 77 kWh batteri, ladning 170 kW, alle sammen fornuftige, helt igennem fornuftige tal. Kan jeg sidste uge, vi snakkede om Opel Manta, og jeg drømte om, at den nye Opel Manta, som Opel har sagt, kommer. Der kommer en ny Opel Manta i 2025, og jeg drømte om, at den kom til at ligne den her Restomod, som de havde gået og rodet med nede i Rüsselsheim, Prøv at se billederne her. Den er vildt fed, ikke også? Men nej, nu har Opel lavet et billede glide af den nye Manta, og Lord Behold, det er en udulig firedørs crossover coupé SUV. En biltype, der helt automatisk får min refleks til at gøre sådan der. Den skal nok blive meget fed. Jeg havde jo bare drømt om, at Opel ville have lavet en slags sportsvogn, eller i hvert fald en sportscoupé, for det havde været tæske fedt. Men det er desværre ikke tilfældet. Vi skal nok lade være med at dømme den for hårdt på forhånd. Det kan være, at den bliver vildt fed, når den kommer ud. Så billederne sådan meget godt ud, men altså... Vi har allerede en funky SUV crossover model over hos Opel. Den hedder Mokka, og den er ret cool. Så giv os nu for fanden en sportsvogn, ikke? Kom nu, Opel, please. Jeg ved godt, det er for sent, fordi den her udviklingsmodel er allerede stukket af. Men det havde bare været rigtig, rigtig fedt. Det får vi. Vi får den her. Og så er der nyt fra Mazda. Ja, Mazda. I kan godt huske Mazda, ikke? Fordi det er sådan en bilmærke, vi nogle gange glemmer. Men de lever, og de laver fede biler. Og mx 5eren og er altid helt op og ringe over, når jeg får lov til at køre den kører. Så tæske fedt. Men de har lidt stået stille her de seneste par år, al den stund, at elbilerne og plug inerne har væltet over. Og jeg ved godt, at de har MX-30 elbilen, men på grund af den, den hysterisk latterlige lille, lidt over 33 kW timers batteri og en jammerlig rækkevidde på omkring 200 km, så har den som elbil bare ikke rigtig slået igennem, for vi vil faktisk gerne bede om elbiler, der på papiret kører mere end 400 km, og dermed i den virkelige verden kører i hvert fald 300 km, sådan en halvkølig vintermorgen. Det kan MX-30 desværre ikke præstere, for det er en vildt fed bil. Og jeg er jo absurd begejstret, ja, men det er fordi, jeg er absurd begejstret, så jeg må godt bruge absurd ordet, når jeg virkelig er absurd begejstret. Og jeg er absurd begejstret for Master 3. Den er så fedt at køre i cirkel om de fleste andre hatchbacks i golfklassen. Men den kommer heller ikke i en plug-in udgave, og dermed er den sådan lidt handicappet på priserne. Nu kommer Mazda endelig med en plug-in hybrid bil. Det er et ordentligt slagskib af en SUV på næsten 5 meter. Den hedder CX-60. Og grundprincippet er en platform med bagstræk og en langsliggende 6 600 motor ude foran. Det lyder nærmest som BMW. Det lyder vildt fedt. Kombineret med, at Mazda laver rigtig køreglade biler, og kombineret med, at Mazda's kabinekvalitet faktisk er på niveau med premiumsmærkerne, så er det en bil, man kun kan forvente absurd meget af. Fordi nu er jeg begyndt at bruge absurd, så jeg kan lige fortsætte med at bruge ordet absurd i resten af den her nyhedsudsendelse. Vi starter dog ikke med en 600 udgave, vi starter med at få en plug-in hybrid udgave, som får en 2,5 liters motor, 4 ude foran, og en elmotor, og de yder til sammen 327 hestekræfter, hvilket gør plug-in gaven af Mazda CX-60 til den kraftigste gadebil Mazda nogensinde har Mazda produceret. Den kommer til Danmark til efteråret, og priserne starter ved lige over 450.000 kroner. Det er jo vildt billigt for en plug-in hybrid på størrelse med og for udstyrsmæssigt og må vi formode kabinekvaliteter, som Mazda, så matcher jeg en Audi q for de 55 TFSI E skal du nærmest bløde 100.000 mere for. Det bliver virkelig, virkelig fedt. Batteripakken er på 17,8 kWh, og det skulle give en WLTP rækkevidde på ren strøm på mellem 60 og 70 km på en opladning. Så altså en en super spændende bil, som lander i Danmark allerede her lige efter sommeren, som jeg også glæder mig vildt meget til at prøve. Det er bare fedt at vide, at der stadigvæk sker noget hos Mazda. De er ikke gået helt i stå. der kommer formodentlig også både diesel- og benzinudgaver senere. Der kommer i hvert fald en med en 600 række benziner. Og uh, I can't wait. Det lader til at blive køreglad i, uh, i, i, slagskibs SUV-format, og det er på alle måder fedt. Og en, en velkommen, velkommen konkurrent til, uh, til, sådan en frisk BMW X3. God sager. Fedt, Master. Fedt, der, der sker noget over, så ikke det kun er MX-5'eren og træerne vi går op og bliver helt vildt glade over. Særligt fordi den nye tor I har på vej, jo egentlig bare er en Toyota Yaris med et Master-logo på. Det er sgu lidt fattigt. Men denne her bil her, den lover rigtig, rigtig spændende. Rigtig spændende Master CX-60 fra Master. Og så den lille rosin i pølseenden her øh, i nyhedsmatinéen. Det er, at nu kommer der en ny årgang Volvo-modeller. De, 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 Volvo er lidt sjove, når de er med overgangene her, for de begynder allerede i produktionsuge nogen 20 eller sådan noget, at begynde at producere det, de kalder 20-23 modellerne. Det er egentlig ikke det, der er interessant. Det, der er interessant, er, at jeg har haft et længe udstående kontrovers med Volvos automatgearkasser, fordi de har fungeret således, at når bilen står i P, og du gerne vil køre frem, så rykker du frem på Drive, på gearvælgeren. Når du så gerne vil have den i bakgear, når du laver sådan en trepunktsvending, så rykker du den tilbage en gang, så går den kun i neutral, så skal du rykke den tilbage en gang til for at få den ned i reverse. Jeg var ved og har været ved at blive fuldstændig sindssyg over den feature. Det er så latterligt. Men nu kan jeg trøste jer potentielle Volvo-købere med, at fra og med modelårgang 2023, så er det slut. Så når du putter en Volvo Automat Gearkasse i Drive, så kører den frem, og så skal du bare vippe en gang ned i reverse, så bakker den. Det er en meget, meget, meget lille nyhed, men en nyhed, som jeg ved vil spare mig for en masse frustrationer i model teståret 2023. Så Volvo, jeg er genial udvikler oppe i Jødeborg. Jeg er sikker på, at det er fordi, jeg kuffer, der kører for at YouTube-kanal, og jeg er rigtig glad for, at I har lyttet på noget af den meget, meget konstruktive kritik, der er kommet herfra i forhold til jeres fucking frustrerende automatgearvælgere. Det var alt for den nu. Tusind tak fordi I så med. Husk, like, del, abonner. Og øh, se med i næste uge, når vi kommer omkring en ny omgang automobil-nyheder. Og øh, hvis ikke du har fået set alle afsnitter i vanlife-serien, så er det efterhånden været at Jeg tror lige, vi mangler den en enkelt her en gang i næste uge kommer vanlife episode 8, som er den afsluttende episode af min lange vanlife-tur fra Sydeuropa, som jeg er kommet hjem fra. Nu kan I se, at jeg sidder foran min, min bogreol, men øh, min sidste episode skulle lige klippes færdig, og det er ligesom der, hvor alt ting. På plads. Så se med, og har du ikke set nogen af dem, jamen så gå i gang. Der er syv afsnit allerede. De var bare 10-20 minutter hver. Det er nærmest som en hele aftenfilm. Perfekt, eller hvad? Tak fordi I så med, og på gensyn.